Dør jeg? Vi skal lige have et tilløb på. Nej, det skal du ikke bare med. Nej, prøv lige at høre. Jeg ved godt det. Og Benjamin! Prøv lige at høre. Jeg ved godt, det måske er pisse morsomt. Men prøv lige at tænke også. Vi skal hver dag i morgen og pakke telte. Det er ikke skide smart at lave. På. I morgen først. På. Hvad? På. På. Græsset! Nej. Vi skal ikke gøre det på muser. Hvad er det hedder? Præsendninger. Det er måske ligesom lidt ulækkert. Nej, det er ligesom ikke det ulækkert. Det er ligesom ikke meningen, at du skal rundt i det der. Okay. Han plejer at grine, Flyt dig, Emil, flyt dig! Claudia, I skal vente lidt, mand. Det her er altså ikke sjovt. Bare gå ned her bagefter. Så bliver det der. Bare lige ud og spille ben for dem. Så laver de en hoved. Benjamin, skal man ud og spille ben for? Og jeg kan lige se farvel, mand. Der sker ingenting her. Lad os gå og... Bare gå ud og tage benet på. Det var så øje med ikke. Emil, prøv lige at løbe ud for, når du kommer i nat. Træner skal køre op ad. Og lad være med at lave pløremark mere end nødvendigt. Vi skal alle vores bagage her igennem i morgen. Og lad være med at komme nu med bare røv og alt det der. De går altså Nu ikke. skal vi pakke. Gå hen. Hvad skal vi pakke? Det ved jeg heller ikke. Hey, forstår du, hvad jeg sagde, unge mand? Hvad? Vi skal ikke lave mere plade, Benjamin. Han er god til at finde Får bare et slag og skubber alle her. Benjamin, prøv lige at falde sådan for sjov. Benjamin, prøv nu lige at så hold. Benjamin! Ja? Nu er der nok besked. Det der.